don't bring me down. Don't bring me down. Don't bring me down. Don't bring me down. Så jeg vil lave noget let's play med noget Minecraft. Så jeg starter et rimelig dumt sted, gør jeg ikke? Jo, det er gråt. Skal vi se, hvad der er hernede. Der er ingenting. Så, men jeg håber, I vil abonnere eller subscribe på min kanal. Det vil selvfølgelig hjælpe mig meget med at få lavet nogle andre federe videoer. Der vil komme let's play ud på Battlefield Bad Company. Ja, det var kommet let's play på det. Battlefield Bad Company 2. Og I vil nok undre mig over, hvorfor jeg ikke laver let's play på Battlefield 3. Det kommer nok. Men det var bare lige det, jeg har lige nu, som jeg kan lave let's play på. Så nu tror jeg lige, jeg vil dræbe en gris. Kom her, den lorte gris. Jeg tror lige, jeg tager hånden. Dø. Så. Undskyld. Der vil også komme let's play på Counter-Strike Source. Der vil komme let's play på de spil, I skriver i chatten. Lidt for def vil der også komme let's play på, hvis I gerne vil have det. Altså, I kan jo skrive i chatten, hvilke spil der kunne være, der var fedt at lave let's play på. Så kan I skrive det om Elite Sniper, eller ja, tror jeg det hedder Armor. Der er lidt slået, undskyld. Armor, et eller andet lort. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det kan da også godt være, at komme noget let's play ud på, så jeg tager lige noget sound music lidt fra. Sådan der. Der var kommet noget let's play på det. Så der vil komme nogle episoder, hvor jeg spiller noget Minecraft her. Jeg skulle lige have noget mad, så hvis nu jeg mistet alt for meget, har jeg brug for det her. Godt, kan man ikke plante træer? Jo, det kan man. Kan man ikke det? Nej, det er ikke det her, tror jeg. Og her er der masser af gris. Hold da kæft. Det kunne det godt være. Ej, det begynder at være mørkt. Ej. Og der er svampe. Men nu er jeg ikke lige den store Minecraft Oscar, så jeg er nok ikke lige den bedste til at spille Minecraft, men jeg håber, I kan være over med mig. Og yes. Og I kan jo altid spole, hvis I synes, det er kedeligt at se her, hvor man starter op. Så kan I selvfølgelig bare spole i videoen. Og ja. Og I må godt like videoen, hvis I har lyst og synes, den har været god. Jeg ved godt, den her intro, jeg bruger, det er lort. Det er fordi, at det var bare lige en intro, jeg lige lavede hurtigt. På 2-5 minutter eller andet. Bare lige sådan en hurtig start intro på min kanal, hvor der kommer nye. Men nu skal jeg lige se, om det var godt, det kommer til at gå på den her kanal. Og hvor tit jeg kommer til at have tid til at lave videoer og sådan noget. Men det vil i hvert fald hjælpe mig rigtig meget, hvis I gad subscribe til at lave andre fede videoer, hvor jeg spiller. Det vil hjælpe mig rigtig meget. Det vil være rigtig sødt af, hvis I gad det. Og ja, der var kommet et link hernede, hvor I kan downloade det med Minecraft, hvis I ikke ved det. Men det gør I jo sikkert alle sammen. Men der vil alligevel være et link. Så. Og fandt hvad det ellers? Ja, der var været et link til mit Skype, hvis I vil have min Skype. Har lyst til at lave et let's play med mig på min kanal, eller hvad I nu vil. Så. Jeg skal lige have en masse gris, det er dejligt, men er godt med. Og så tror jeg vil lave noget træ nu. Det kan godt være lidt stenere at sidde og se på det her. Som sagt, så kan I jo altid spole videoen, hvis I vil. Men jeg håber i hvert fald, I synes godt om min video. Og der vil selvfølgelig komme nye episoder og sådan noget. Så, men jeg håber, I vil sige del videoen ud til jeres andre venner. Hvis I er sikkert en idiot, der spiller det her og se det. Det var fedt. Hvis I kan høre noget i baggrunden, er det fordi min ven, han sidder og spiller. Ved siden af. Det er nok derfor, hvis I kan høre et eller andet. Så, men den her video, når I sidder og ser den nu, så er det i dag, jeg har lavet den, tror jeg. Nej, det kommer jo an på, hvornår I ser den. Hvad dato har vi i dag? Det ved jeg ikke. Det kan I jo altid se i videoen, hvornår den er lagt ud. Så. Ups, men selvfølgelig vil der altid være lidt sådan, hvad det hedder, efterligning på, hvad de andre laver. Så altså, jeg vil jo selvfølgelig også efterligne efter, hvad de andre spiller, og hvor godt de får karakter på det. Og sådan noget. Og hvis nu jeg kommer til at sige et eller andet, som de andre har sagt, så kan det jo godt være, at jeg kommer til at efterligne det, der tror jeg, mange andre har gjort. Men jeg skal nok prøve at lade være med at efterligne så meget som muligt. Det kan godt være, at jeg allerede har gjort det, uden jeg vidste det. Det må jeg undskylde så. Så kan I jo altid skrive det til mig, så kan jeg altid ændre på det, hvis jeg kan. Så vil jeg selvfølgelig gøre det, for det er ikke meningen, jeg vil efterligne andre. Jeg vil selv prøve at selv komme op på min egen måde. Og min kanal hedder ShakyGaming.dk. Jeg havde rigtig svært med at finde et godt navn, så jeg var inde og havde sådan et program til at hjælpe mig, så ShakyGaming.dk, så det fandt jeg så lige det navn. Jeg kan altid, nu skal jeg snart have noget mad. Det er bare lige startnavn. Så nu døde min ven, han sidder her ved skide bussen. Så, men jeg skal også snart have bygget mig et hus. Og det kan jeg ikke.
Hvor det skal være, det finder vi ud af. Ah! Svampe. Hvad kan man bruge dem til? Benny? Hvad fanden er det? Nå. Pik mig ansigtet. Nå, men jeg skal få en sted, hvor jeg skal bygge et hus. Hvad? Gøy! Skal vi have nogle... det kan jeg jo meget trykke der. Sådan der. Og så skal vi have nogle steks. Nu skal vi bare lige have så mange her. Og så skal vi lige... Sådan der. Der var lige 2 tilbage der. Dem kan vi lige lave steks af. Whoopty. Sådan der. Så skal vi lige have lavet os en... Køst. Sådan. Sådan der. Og den skal vi lige have... Nu skal vi lige have fået et hus, hvor jeg vil lave mit hus. Jeg tror, jeg vil lave mit hus hernede. Eller hvad? Nej, det er lort. Er det ikke? Det er faktisk godt nok, at der går det. Ja, så skal jeg lave mit hus her. Her laver jeg mit hus. Her vil jeg lave mit hus, så hvorfor ikke bare starte med det? Godt. Nej, jeg ved ikke, hvor godt det er, men det går jo ned til en grotte, hvor jeg kan lave nogle gange hernede. Jeg skal ind og se, hvor stor den er. Det er ikke så galt. Nå, men her... hvad fuck var det? Nå. Jeg skal lave mig en ovn, men jeg skal lige hugge noget først. Jeg skal lige lave noget først. Så yes. Hvor langt skal jeg filme? Det ved jeg ikke. Det er jo lige meget. Skal jeg lave... Nej, jeg vil ikke lave chest endnu. Jeg skal lave mig... hvad fanden skal jeg lave? Jo. Var det sådan der? Nej, det var det ikke. Jo, det var sådan her. Sådan der, ja. Så lige sådan her. Sådan der. Og så lige svær. Nej, en skål. Og så lige et svær. Sådan det. Skal vi kan lige så godt lave en chest. Hvad skal vi have det hele? Døde du igen? Gøy! Sådan. Nu begynder det at se godt ud, men... sådan der. Sådan der. Så vi laver en chest her. Det bliver lortet over i. Jeg skal lave mig en ovn, men der skal jeg lige hugge noget først. Jeg hugger lige det her. Det er dejligt. Det skal jeg bruge til min ovn, så jeg kan stege det food I have. Men nu skal jeg lige have nok til en ovn. Så, yes. Læg en pause. Whoop! Yeah. Som sagt, må I godt abonnere. Det kan jeg godt lide. Så tror jeg faktisk, jeg har nok til at lave en ovn. Det har jeg faktisk haft for lang tid siden. Sådan. Bupti. Og vi har kul. Det skal vi lige have en til mere af. Vi kan så godt hugge det her, det er dejligt. Fuck, der ligger egentlig meget. Ej, stop nu, det bliver bare ved. Pøls. Mig i øret. Nå, gå nu væk, mand, det er så meget. Jeg skal snart lave mig den øjen. Jeg har meget kul nu. Dejligt. Jeg skal også snart op og hugge noget mere træ. Så. Det er dejligt med kul. Det er vigtigt. Så nu gider jeg ikke det mere. Kan jeg ikke lige dække lidt til? Nå, det var det bedste jeg gør. Ligger der kul der, mand? Nå, jeg skal have min ovn op. Sådan der, og sådan der. Jo, det er sådan der. Yeah! Nå, skal jeg begynde at hugge lidt videre? Det må jeg vist hellere. Nå, men hvis nu jeg lige går ind her. Den her. Har jeg nok til at lave et godt stykke. Nej, det er ikke sådan. Det er ikke sådan, at det var stiger. What the fuck? Det er rigtigt, det er sticks. Hvad fanden laver jeg?
Det er hver gang du hjælper mig, så kommer jeg med et eller andet. Nå. Så Minecraft-proen her, Benjamin. Så fik vi lige 12 af dem. Det er dejligt. Nå, vi skal lave en vej op. Hvor kan jeg lave den? Det kan jeg lave her. Jeg gør lige sådan her lige hurtigt. Nej. Come on, kan jeg? Kan I? Jump. Hvis jeg laver en fejl til, så skider jeg i bukserne. Max Scrub. Jeg havde været finde ud af sådan noget. Jeg lukker også lige lidt til, så der ikke kommer nogen ned til mig i nat. Jeg skal have noget lys, der... Det er dejligt at få lukket til, synes jeg. Jeg lukker lige til her, så der ikke kommer nogen ind til mig i nat. Der spawner nogen dernede. Men for helvede kommer jeg lige til at bygge lidt forkert. Nej, så er ikke flere. Fuck, mand. Kom her. Pis. Luk. Kom. Oh my god, jeg er bange lige nu. Fuck, jeg hørte den lyd. Jeg ved ikke, om man kunne høre det i videoen. Fuck, jeg var lige ved at sige, jeg tror faktisk, jeg skød buksen. Fuck, det var sgu da fucking uhyggelig lyd, men når man er fanget derinde, og man ikke kan komme ud. Jeg skal lige noget. Har jeg ikke lige en ting? Hvor er det typisk. Slimy! Fuck you, man. Fuck. Fuck you, Slimy. See you. Skal I se, jeg slime her. Der er en pig. Hvad fuck var det? Nå, jeg skal have mad. Kom med. Kom med, eat. Det giver dejlig mad. Det var dejligt, den der. Og vi har fået lukket til det. Nej, har vi ikke det? Jo, har vi ikke det? Jo, dejligt. Og den giver os varme. Eller lys, eller hvad man skal kalde det. Fuck, man! Vi skal have noget. Kan man ikke brænde et eller andet? Brænd. Men vi skal have noget lys. Vi skal have noget nogle fakta for sagen. Det kan vi godt. Giv mig noget kul. Jeg er bange, bedstefar. For helvede. Der er sådan en mongol zombie der. Yeah. Jeg ved ikke, om man kan høre det på videoen, men jeg kan i hvert fald høre nogle zombier. Vi skal godt med lys herinde. Jeg er slet ikke bange. Hvad er det, jeg kan høre? Jeg er fandme bange nu, kan man ikke... Der er en slime. Den slimer ned på os, mand. Fuck off, Slimy!
Den slime, den fucker af nu, mand! Nu skal den dø! Nå, men hvis I vil se mig gå op og dræbe slime, så skal I se med i episode 2. Hej! Don't bring me down. Don't bring me down. Don't bring me down. Don't bring me down.